Det er godt med en glas gløgg. Det gælder juleglæde. Julestemning. Og elefanter, det kan man jo få nok af. Det er meget vigtigt, også for juleglæden og julestemningen. Så derfor vil jeg lige vise, hvordan man laver en hurtig juleelefant. Starter man her ved navlen på clementinen, og så giver man bare gas. Simpelthen bliver en god start der. Kører man bare ud af i en lige linje. Tager den ene af der, og den anden af der. Og så skal man selvfølgelig lige have lidt glade øjne på. Og så kan man så hænge den der, som man synes. Og så tilføje en lille en lille nissehue. Glædelig jul.